Hårdt hørt, dreng. Altså, er den åben? Flyver. Vi kan få, at den ikke råber ud, så. Vent. Og I går lige alle sammen bag om masten igen, så det var før, da vi lukker op. Det var stemt. Ja, den er helt vildt for mig. Fint, jeg godt lave noget. Så du filmer med her? Ja. Bam. Hvor er så troligt. Jeg kan ikke huske, hvad du hedder. Lille. Nej. Du er Karsten. Ja. Falkenberg. Hvad? Ja, jeg står og venter på, at jeg laver noget, men det er svært at få billeder af. Han står og filmer dig. Og han synes, hvad? Nej, det er han.